Hej Jeppe. Ja, høj på helvede. Men jeg var nødt til lige at kigge op til dig, fordi ja. Jeg var helt bekymret. Jeg har slet ikke set dig i går. Du kan helt tit komme på mig. Det lyder dejligt. Høj på helvede. Hvad er der galt med dig? Jeg har skidt. Jeg ligger i seng med hovedpine. Ja. Men hvem siger du? Jeg ligger i seng med hovedpine. Og trænger til pille. Ja, du ligger i seng med hovedpine. Jeg har skidt, og jeg banker for at komme på land. Du banker for hvad? Jeg banker for at komme på land. På landet? Jeg er ikke fra Danmark. Nej. Jeg banker for at komme på land. Jeg har skidt. Jeg ligger i seng med hovedpine på hele dagen. Ja, du har hovedpine. Og jeg skal ikke komme på land. Nej. For helvede. Nå, du vil er bange for at komme til lægen? Ja, for han suger på mig. Han siger til mig, Jettebo, det er fisk i hårlugte i helvede. Så han tror ikke, at det er rigtigt, at du har skidt? Jeg trænger til piller. Jeg skal have ordineret piller på helvede. Jeg har skidt på hele dagen. Du skal have ordineret piller? Ja, skal jeg ligge her med hårpine? Ja. Nej, det vil jeg i hvert fald. Jeg synes jeg ikke, jeg kan være bekendt i hvert fald. Og jeg suger på ham hele dagen. Nå. Har skidt. Jamen, får du nogle piller så? Nej, jeg trænger til piller. Sig til alle. Helvede. Jeg har skidt. Ingen vil høre. Nej, men det var hjælper. Jeg ved, jeg har et par panodil liggende dernede. Jeg kommer lige op med dem. Åh, det lyder dejligt. Jeg vil se som et øjeblik. Ja, på helvede. Hej, hej. Hej, hej. Det sorte ur.